dyr så kort tid efter, som det er klart. Jamen, der er mange, der er mange specielt også blandt fødende hunde, der mister deres første unge. Og det har noget at gøre med, dels at de ikke er klar til at tage sig af den. Men i det her tilfælde var det den femte unge, de fik, så der er sådan en lille noget problem på mørk. Men ellers, det er noget, der relativt tit sker. Men når det så sker, så er det tit i de andre provinser, at fødslen de dør. Og nu er det jo altid ærgerligt, når et dyr og et dyreunge dør, men her var det jo særligt ærgerligt, fordi det var en hund. Ja, en hund. Det er jo sådan med giraffer. Der er en giraffer færdigt til klokke med en hand og flere hunder. Og da der fødes lige mange af hver, så er det klart, at man er svært med hele bestanden. Så er det altid godt, når der fødes nogle hunder, fordi det er det, der er brug for i det her årsprogram, som vi er en del af. Ja. Så det havde jo været en god ting at have. Men altså, det er jo ikke selv herovre. Og nu du taler årsprogram, så er det